Hej, mit navn er Tobias, jeg kommer fra Danmark af. Vi er i Port Macquarie, og vi skal ud med Port Venture Cruises, og vi skal ud og se whale watching. Åbenbart skal der være mange valer ude i dag, og det er solen skinner, det er bedst lidt koldt, men vi skal ud og have en god oplevelse, og håber på det allerbedste. Hej.